Terkel var en helt almindelig dreng, der boede i et rækkehus. Han gik i skole sammen med hans klassekammerater. En helt almindelig dreng. Farvel, far. Nu tager jeg i skole. Nej. Men far... Nej. Kan du ikke gøre det med fred? Men hvor er Sandy? Sandy faldt ud af bussen og kom af en bil. Jeg tror, det er en spring som tændstikker. Sandy, han klarer den ikke. Yay! Har lært det noget til dig? Ja, en iPad-cyklus, tak. Yay! Her har du den forside. Den klapper nok sådan der. Og her har du bagsiden. Ja, tak, Silje. Ja, vi skal have den sådan der. Kan du se, det bliver det der problem? Ja, okay, en pude vil være en god idé. Kan du lige række mig en pude? Ja! Hej mor, så er I hjemme? Altså, kan jeg lige noget være? Jeg har altså lige noget bad. Jeg skal lige tørre mig, altså. Okay, så går jeg ud i køkkenet og laver mig en leverpostejsmad. Okay. Hej far, så er I hjemme igen? Nej. Men far, det er mig, Terkel. Nej. Jeg tror, han er lidt doven. Nej. Far, Nej. jeg går ud i køkkenet og laver mig en leverpostejsmad. Nej. Jeg har ikke sagt noget. Nej. Far, Nej. jeg tænkte på, om jeg vil blive lidt længere hjemme i morgen, fordi vi har et skoleudflug, og jeg har virkelig ikke lyst til at være med. Nej. Okay, så tager jeg med. Du eller mor skal skrive en kontaktbog. Nej. Se, Terkel, Åh nej, ikke igen. hvorfor går du også rundt med et jernrør? Du ved aldrig, hvornår du får brug for en jernstang. Okay, vi ses. Hej du. Er tid skal man i seng? Klokken 10. Hvad hvis man gerne vil i seng klokken 9:30? Ah! Au, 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 au. Ja, det er bare blevet mega mærkeligt. Nu ringer jeg til ham. Nu er man nok med dig. Tak, Jason. Lad os gå væk herfra. Ja. Terkel i knibe, det burde vi kalde ham fremover. Fordi det klarede han ikke særlig godt. Han skulle hele tiden have hjælp fra sin ven. Altså, hvorfor kan en dreng ikke klare tingene selv, altså. Men læreren gjorde ikke godt arbejde, og han fik i hvert fald ikke slået Terkel ihjel endnu. Så slut prut for finale.